selvfølgelig om at 6 år, og det var fødselsdag i morgen. Ja, yeah, og ved I, hvad er klokken? Hvad er klokken? 6. Hvad er klokken? Jeg skal lige se. Den er 11:30. 22:30. Skal I to? Ej, jeg håber ikke, det er Glasgow. Shit! Jeg spurgte far, og han har nemlig lavet med Riviera Mason-rammen. Den, der var smadret. Ej, I skal lige passe på, hvor I går herude. Jeg spurgte far, da han stod herude og lavede den, at han skulle passe på, at der var glaskår på gulvet. Jeg er ikke blevet. Jeg tror altså, der ligger glaskår. Jeg har ikke lavet papir, Malle. Malle, ej, nu er der blod på gulvet. Stå lige stille. Nej, jeg er bange for mor, jeg kan ikke tåle så meget blod. Nej, du kan ikke tåle blod, for skat. Se hendes fod. Det er blod. Jeg tror altså, hun har trådt i glaskår. Stå lige stille. Vi tager en klud. Det har du da også. Shit. Jeg tror, at du selv ikke var glaskår, skat, da du gjorde det. Ja, men det røde er, det er blod. Så må vi jo støvsug hernede. Nå. Og klokken er 10:30, og pigerne havde lige lovet et stykke kage, og ej, Malle, slik lige foden på den her, skat. Ja, for han er vores... Ej, der er jo meget blod, skat. Der. Og der. Og der, ej, Malle. Og der. I skal ikke gå hjem mere. Far, han er bare kommet til at tabe lidt glaskår, da han ordnede den der Riviera Mason-ramme, der var gået stykker. Den har Thomas ordnet for mig, men han lover dig ikke røgnet på gulvet. Der må alligevel være rundt en glaskår. Jeg tror bare ikke, at I kunne se mere. Jo. Jeg var min bolle. Nej, du kan ikke få din bolle. Ej, Malle. Det er godt, far, læge. Må jeg godt få tro på? Ja, gør det, Sofia. Det går. Gør det ondt. Bare der ikke er glaskår i. Du skygger, mor. Undskyld. Jeg skal nok støvsuge gulvet. Jeg kunne ikke finde min sosko. Nej, du skal ikke komme her. Jeg giver dig bare din bolle, Sofia. Nej, er det... du? Nej, hun græd ikke. Jeg er støvsuger. Bare der ikke ser noget glaskår i hendes fod. Det tror jeg ikke skal. Jamen, tror du bare, der har været et lille stykke, hun har? Ja, skal se, hun har sådan en, en flænge der, ikke? Tror du bare, der har været lidt glaskår på gulvet? Ej, det ser altså meget dramatisk ud med blod på gulvet, Thomas. Det er meget... Ej, Malle, det var da vildt, man kan bløde så meget. Nå, men det er altså vil sige, var, at Thomas har bagt alle de her boller, og jeg har fået bagt en bræd på den her chokolade. Det er super godt, de boller. Det var godt. Det var godt. Så du må gerne smage med dem. Værsgo, skat, så får du din bolle med op. Men mor, jeg kan ikke finde en anden sosko. Nej, men så gå op i sengen, skat, så kommer jeg op med noget stykke kage til dig, noget vand. Så børster vi tænderne bagefter. Det er det godt, at det ikke var mig, der fik blod også. Mm-hmm. Ja. Og tænk, hvis det havde været på din fødselsdag. I morgen. Det havde ikke været så godt. Hvem hvis jeg blod i året? Ej, nu skal vi altså ikke snakke mere om blod i øje alt muligt. Far har slået øje i dag, og Malle har slået fod. Nu gider vi ikke mere. Nu gider vi ikke. Og jeg har også faldet, og så jeg græd. Brutter du? Sofia, kom og brutter ud på videoen midt om aftenen. Og jeg skal lige sige til jer, hvis I gerne vil se, hvor pænt vi har pyntet op inde i stuen, og hvor pænt bordet er pyntet fødselsbord, så gå ind på min blog. Ind på Smilende Sande på min Instagram, der er et link, og så kan I se bordet, hvor fint der er pyntet op til fødselsdagen i stuen, hvis ikke I kan vente til i morgen. I kan også gå på Google og skrive www.sandevillefamily.dk, og så kan I gå på bloggen nu og se billeder af, hvordan stuen ser ud. Og ellers må I vente til i morgen. De fleste sover nok også nu. Nå, Malle. Det er meget, Malle. Skal du igen? Ej, hvorfor har vi ikke noget plaster, Thomas? Det er typisk. Er det så skønt? Kan du selv holde det på? Så kan du ikke sætte dig og så tage på. Nå, jeg det jo. I tidste gang, så fik jeg blod og ånd af min fod. Og så kunne jeg gå på den. Nå. Det var der, hvor jeg var nødt til at bære mig op ad trappen. Nå, nu. Tror jeg, vi slutter videoen af. Jeg vil bare lige sige til jer, som sagt, at den her brædpande er klar til i morgen. Bollerne er klar til i morgen.
Og Amalie Sofia, de får lov at smage en bolle og et stykke kasser for de børste tænder. Så tror jeg, det er godnat. Så jeg tror Sofia får svært ved at sove, når hun har fødselsdag i morgen. Det kan jeg også godt forstå. Ja. Kan du kigge, om der er støvsuger derude i vaskerummet? Jo, men du skal jo heller ikke herud hele tiden, skal jeg? Nu skal jeg støvsuge herude, ikke? Jamen, jeg kan også støvsuge, skal Så sig lige hej hej. Hej, tak for det, Simon. Og så ses i morgen på din fødselsdag. Vi ses i morgen. Jeg føler mig 6 år. Ja. Jamen, jeg har en rokketand, og jeg har 2 6-årstand. Ja, sådan er det, når man er lige ved at blive 6 år.